Her kommer lige et tip til at gøre den kendte fitnessøvelse planken mere interessant og mere dynamisk. Så det kræver, at man er to og to. Den ene sidder i et dybt squat, og fødderne bliver på samme sted. Så markeren tager og placerer et mål. Det kunne blive placeret med en finger eller en sko. Nu bruger vi en pind i det her tilfælde. Og så går man ud, stiller hånden der, hvor pinden eller markeringen er. Og så flytter man hele sin vægt, altså meget af sin vægt, ud over det punkt som muligt. Og prøver at løfte hele kroppen så højt op som muligt, så man løfter ned i hoften. Så placerer markeren pinden et nyt sted. Og så prøver man uden at flytte sine fødder, og komme derover i så få bevægelser som overhovedet muligt. Så laver man en enarmsplanke derover, og det kører man i 2, 3, 4, måske 5 minutter, afhængig af ens fitnessniveau. Så fordelen ved at lave den her type planke, sådan en dynamisk planke, frem for at lave den stationære planke, hvor man bare står, det er, at man får angrebet hele midtlinjen, hele korsettet, på mange flere vinkler, eller fra mange flere vinkler. Og det er den måde, vi bevæger os på som mennesker. Det er sjældent, at vi har brug for at kunne stå 5 minutter eller 10 minutter i en planke. Så her der får vi trænet korsettet fra forskellige vinkler, forskellige positioner. Og vi får vægt på vores hænder, vi får vægt på én skulder, så vi får trænet noget skulderstyrke og skulderstabilitet på samme tid.